Sofia? Jeg starter. Ja, video. Jeg har 0 våben. What the fuck? Okay. Pæs! Hej. Er I allerede døde? Jeg starter videoen bare roligt. Der er en hus derovre, jeg kan bare lige tage våbnene derfra. Jeg skal nok komme. Ej, så skal der også nogen, der ikke kan. Oh shit, der er en. Jeg kan ikke tage en sweeper card. I skal til os. Bingo. Oh, bro. Okay. Jeg kommer, Sofie. Ja. Skal jeg presse? Jeg tror, jeg går, så har vi... Presser. Lad dem de... Du! Var der? Jo, fint. Jeg kan godt... Nej, jeg kan ikke nå til at søge på grad. Undskyld, Theo. Okay, jeg vil gerne bruge 500 guld på det. Hvordan gør det?